Gæt, hvem der er tilbage i FIFA. Kongen af Danmark. Kongen af Europa. Kongen af jorden. Kongen af det nordlige Zimbabwe. Kongen af Compton. Nemlig Niklas Bentner. A.K.A. Lord. Så mange af jer ved, så er Lord tilbage i FIFA. Og derfor tænker jeg, at vi lige skal prøve ham af. Bare lige for at se, hvordan han er. Det første, der lige falder ind, det er, at han er sølvspiller. Altså, hvad fanden I er? Hvad tænker I på? Manden er i hvert fald sølvspiller. 73 overall. Han spiller i Norge. I den norske liga. Altså, hvad fanden, Bentner? Hvor er du endt henne? 71 skud. 60 aflevering. 66 dribling. 35 forsvar. Og 73 fysik. Han har 3 stjernet svagfod. Og 3 stjernet finder. Så man kan allerede sige nu, at... fandme et lortekort. Men det er Bentner. Så han må det spille godt. Han koster forresten 1500 coins. Ingenting. Det er ingenting. Han burde være dyrere. Jeg prøvede at lave et norsk ligahold med ham. Men hen ad vejen, mens jeg var i gang med det, så kunne jeg ligesom godt se. Det gik sgu ikke. Det er fandme nogle dårlige spillere. Så jeg tænkte sådan, hvem kan han ellers linke godt med? Og derfor har jeg lavet et fuldt integreret danskerhold. Vi har Kasper Schmeichel, Ankersen, Simon Kjær, Andreas Christensen, han er fandme sød, Simon Poulsen, Daniel Vass, eller Ross, jeg ved det ikke, Schöne bitte mein Freund, Rasmus Falk Jensen i sådan et blåt orange kort, jeg ved sgu ikke lige hvad det er, Kron Daly, og så har vi den sidste spiller, gæt hvem, Niklas Bentner. Nu tænker jeg egentlig, vi tager nogle kampe med Lord, og ud fra det, så vurderer vi hans kort. Ball to be played, rather than shooting themselves, they will play that ball. And now the shot! Gone for goal, with some danger. Bentner! What about this for a shot? Optimistic. Shot on! Just couldn't keep it down. Can play the advantage. And now the shot! Oh, off the crossbar. And he wanted to give the team a chance to move forward, but always going to produce the yellow for that. Hvor var det dårligt spillet? Nu tænker jeg lige, vi går herhen, og så tænker jeg sådan en der, eller hvad? Jo. Det gør vi sgu. Det bliver vi nødt til. Og så prøver vi igen. Every time I come in, nigga, gotta set it, then I gotta go in, then I gotta get it, then I gotta blow in, then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna okay, til at starte med, der var han lort. Sådan virkelig lort. Så fik han et træningskort, og bum, så var han vild. Men altså, hans kort, det er mega slattent. Det er virkelig nogle slattende stats, han har fået. Men udover det, så spiller han faktisk okay. Altså, man skal lidt tæt på målet, før han kan score. Men han er jo ret hurtig, så det er ikke rigtig noget problem. Sygefinder. Han er vild til finder. Altså, han kan lave alt fra at trille med bolden til at... Og trille med bolden. Han arbejder ikke så meget, så du skal helst have nogle syge kanter, som kan arbejde lidt for ham. Men ellers, sygt nok kort egentlig. Jeg giver kortet 17 ud af 5 stjerner. Lad os sige 17,5.